Og Axel. Og god aften. Klokken den er 10:05. Torsdag den 7. november. Jeg er færdig med at spille en halv time i det der Gold Rush The Game. Jeg fik ikke været så meget. Jeg begyndte at vade rundt, fordi floden var tørret ud. Det er midt om sommeren i spillet, og så tørrer floden ud. Og jeg har ikke noget vandtårn eller vandtank eller noget som helst. Så yes, så vade jeg bare rundt 2 timer på mappet og flået. Så jeg fik ikke sådan rigtig lavet nogen penge, det gjorde ikke. Men jeg hyggede mig, og det vil jeg uploade nu her. Og så vil jeg sove. Mit vækkeur er sat til. Så vil jeg spille videre i morgen til fredag. Yes, så der kommer 11 gamevideoer nu, når jeg uploader det her. Så jeg prøver at sove inden klokken 1-2 stykker. Men jeg får sat varme på min lejlighed, og jeg har det bedre nu. Jeg skal også tænke på, at jeg er en ældre mand, 63, så jeg skal nok ikke have det for koldt. Og det der med, at jeg kan spare lidt penge, det er jo ikke noget i forhold til, hvis jeg går og bliver småsyg og sådan nogle ting. Men det er mest kun, den her radiator er der fuld knald. Den står på 3,5, men der er rigtig meget varme på. Men de andre, der er overhovedet ikke noget varme på. Selvom de står på 4, det er sådan lidt mærkeligt. De skal heller ikke stå på 4. Det gjorde jeg. Der er lidt tomlads for ned på 3,5. Men det er så kun godt, fordi jeg fandt ud af, at den her radiator herinde har stået måske 2 måneder. Den har stået tændt. Jamen, der er så ikke noget varme på den her. Den er helt kold, den her. Yes, jeg skruer ned på 3,5. Det er så heldigt for mig, at det ikke er sådan en radiator, der står og koger. Yes, ellers kunne jeg så bedre forstå, hvorfor jeg har det så varmt hele tiden. Men den her radiator herude, den står og koger oppe i toppen der. Yes. Den her står, den er helt ret kogende varm her. Hele vejen herop til her, det skal nu hele vejen op her en varm. Yes. Men de der gode flasker vin her, dem har min gamle mor fået. Gode portvin og min Gran Reserva rødvin. Og min portugisiske køkken fik så hun. Der var altså lige for 400 kroner. Lad os smide den her cola ind i køleskabet. Det er også lige meget mange penge, der var for. Nej, der har så ikke plads der. Jo, så skal den her ned. Men jeg har taget sådan en krebanet op her til i morgen. Og min gamle mor havde sådan noget kartoffelsalat med. Jeg har lige taget 2 stykker rugbrød med kartoffelsalat. Det kan man godt med salt. Men der er rigtig meget. Jeg er ikke så vild med det kok. Jeg synes, det er så meget tykt, fedtet og klistret. Sådan noget billigt kartoffelsalat. Jeg er ikke sådan helt vild med det. Jeg kan også spise det en gang imellem til noget pølse eller to frikadeller. Så man er altså ikke noget, jeg køber og sidder og spiser sådan kæmpe. Jeg synes ikke, det smager sådan overdrevet. Så skal man jo lave det selv. Yes, men jeg har set vil godt i seng nu. Klokken er 11, og jeg skal spille videre. Men ja, de sidste 6 uger har jeg jo kunne holde det her tempo, jeg holder nu med 2 gange 11 spilvideoer om dagen. 22 spilvideoer plus de her vlog. Så lige nu kører det, men nu klokken 11, nu er jeg uploadet det her. Yes, godnat. Og kan I have en god fredag morgen og en god weekend.